Kom ind og se, hvordan en reklameredaktion ser ud inde på Friskolen i Viborg. Her kan du både få Her kan man både få kalender, postkort og meget. Er den tændt nu? Er den klar nu? Og I kan også lære at bruge tegneprogrammet TuxPaint. Hvis du har en reklamemand eller kvinde gennem i dig, så kom til os. Vi er i Metrobet. Ja, den er god med dig du, men for lige at få den helt på det rene, så kommer den her i en lidt bedre udgave. På lørdag og kun lørdag kan du købe en fantastisk kalender samt et professionelt kursus i programmet TuxPaint. Ja, du hørte rigtigt, TuxPaint. Og muligheden for at købe unikke postkort. Ja tak. I'm sure you'll be amazed. Big fun to be had by everyone. It's up to you. Sure they can be done.